Ja. Fire cola. Eller fire øl. Fuck dig. Det kan jeg ikke, det der. Det er mere end mig. Du kunne også købe 3 på. Jeg kunne få 5 på. Ja. Hallo? Hvad er det for cola på? Jeg har ikke noget, så meget. Her er 5 kroner, her er 5 kroner. Det er okay. Det er spændende. Ej, han vågner. Ikke selv på. Hold kæft, det er 5 øl. Tag billedet, du skylder. Jamen, jeg har optaget. Men her, prøv lige at give mig selv på det. Ej, skal vi tage ud. Skal vi nyde hans ansigt? Selvbroner? Jamen, så skal vi tage nyde hans ansigt. Jamen, tag den med, og så giver vi selvbroner på. Jamen, skal jeg ikke så godt, som vi kan. Det er sygt. Det er kraftedeme vildt. Bare prøv at tage med et billede, bare.